Buster! Ej, nu er du nødt til at gå i bad. Mine damer og herrer, mit navn er Buster Øjgaard Mortensen, men I kender mig nok bedre som Mægtige Mortensen. Velkommen til Tryllehulen, hvor vi har fået meget fint besøg af Joey Mo. Nu vil jeg få det her æg ned i den her vandflaske. Kan vi gøre det? Buster! Ej, nu er du nødt til at gå i bad. Cut! Men jeg har gemt det bedste til sidst. En kop og noget papir, jeg har dyppet i kaffe. Undskyld. Det er så sjovt. Kan jeg godt ikke med en kop kaffe? Altså ikke mere trylleri. Jeg vil gerne blive med en kop kaffe. Buster!